Hej, jeg hedder Jens Brundt. Jeg er seniorkonsulent i et firma, der hedder Convergens. Jeg har haft lidt tid til at arbejde med et produkt, der hedder Taxon, som er et open source og gratis produkt, en serverkomponent. Taxon kan analysere på tekst og byde på, hvad teksten handler om. Der er nogle folk, der har været flinke at sætte sig ned og lave en taksonomi i forhold til KLE, Kommunernes Landsforenings journalplan, som så kan bruges på Taxon. Og det har så altså den effekt, at man kan tage en tekst, smide den efter den her Taxon serverkomponent, og så vil Taxon byde på, hvilke KL-emner, KLE-emner, teksten handler om. Jeg har lavet en lille klient, som viser, at jeg udnytter Taxon til at finde emnerne, som noget tekst handler om, og jeg synes, det kunne være interessant at vise andre, hvordan det fungerer. Her ser vi den klient, jeg har lavet, hvor jeg kan se, at der er blevet behandlet nogle forskellige stykker tekst. Jeg prøver at lave en ny analyse, og hvis jeg putter noget tekst ind i det her felt, og bagefter trykker på den her knap, så vil vi hernede se, at Taxon har budt på, hvad den her tekst handler om. Så jeg har lavet sådan et eksempel på en tekst, som man kunne forestille sig, at der kom ind til en kommune om, at der er nogle rotter, der er blevet set i en baggård. Og nu vil jeg bede Taxon om at finde ud af, hvad handler den her tekst om. Sådan der. Den har 3 bud, Taxon, på, hvad emnet er. Og det er noget med rottebekæmpelse, skadedyr, og det sidste her med forebyggelse og sundhedsfremme i al almindelighed, det giver faktisk også meget god mening i forhold til den tekst, der står heroppe øverst. Og det var sådan set min demonstration. Jeg synes, det kunne være interessant, hvis det her er et produkt, der kunne være interessant i jeres organisation, så synes jeg, I skal gå ind og kigge på Taxon hjemmesiden, taxon.dk, hvor man kan downloade softwaren, man kan downloade taksonomien, og det er frit at bruge det. KLE-taksonomien kræver dog, at man hører til i en af de kommuner, der har været med til at betale for KLE, men det er så også langt de fleste danske kommuner, der er med i det samarbejde. Tag et kig på det.